Velkommen til Songs Traveling, en podcast om musik, musikbranchen, om hvordan man navigerer rundt i lige netop den her verden. Hvis du synes, det er sjovt at høre om den slags, vil jeg opfordre dig til at abonnere på Songs Traveling podcasten, der hvor du normalt lytter til podcasts. Jeg hedder Torsten Kubel, og jeg er musikforlægger og er medstifter af firmaet Spanner ApS. Desuden arbejder jeg som label manager ved Danmark Music Group, som er en digital distributør, og jeg er også manager for bandet Light Chapter. For rigtig mange år siden blev jeg uddannet lærer, og for knap så mange år siden blev jeg music manager på konservatoriet i Aarhus. Derefter arbejder jeg ved et dansk indie-pladeselskab og musikforlag, som hedder Iceberg. På Reeperbahn Festival i Hamburg for nogle år siden, der blev jeg opfordret af en ung kunstner til at lave en TikTok-kanal, hvor jeg forklarede musikbranchen. Fordi jeg åbenbart havde formået at forklare, hvad en musikforlægger laver, så det var relativt let forståeligt. Jeg synes ikke, at TikTok var den rette formidlingsplatform for mig, og det jeg gerne vil fortælle. Så derfor er det blevet til en podcast. Podcasten hedder Songs Traveling, fordi sange i det øjeblik, de er skrevet, begynder en rejse, hvor nogle af dem bliver indspillet, nogle af dem bliver hørt, nogle bliver spillet live, nogle bliver streamet, nogle bliver spillet i radioen, nogle bliver brugt i film og tv, nogle bliver måske nationale hits, og nogle bliver sågar internationale hits. Sidst i august skal jeg for eksempel til Nashville med en dansk kunstner, som hedder Kajsa Vala, og hun skal skrive sange med amerikanske sangskrivere. De sange kommer helt sikkert til at rejse på den ene eller den anden måde, og det synes jeg er sjovt at være med til. I dag vil jeg fortælle om, hvordan man bedst arbejder med sin digitale udgivelse. Jeg er label manager ved Danmark Music Group, og derfor sidder jeg dagligt og hjælper pladeselskaber og artister med den udfordring. Så hvad skal man have klar, når man begynder, hvis man vil opnå det bedste resultat? Man skal have sin færdig masterede sang, track som WAV-fil. Så skal man have noget artwork. Jeg synes ikke, det skal være for småt, og jeg synes, der skal være et tydeligt bandnavn eller artistnavn på. Og sjovt nok, så skal titlen på coveret faktisk matche titlen på den udgivelse, man udgiver. Ellers kommer det for eksempel ikke på Apple Music. Desuden et pressebillede i farver. Man kan altid bagefter lave det til sort-hvidt. Og også gerne et profilbillede, som kan bruges af de her streamingtjenester til for eksempel et playlistecover. Der er nogle gange en artist på de her covers, og de billeder, de kommer et sted fra. Så det er godt at have den slags klart. Så skal der også være en pressemeddelelse, og meget gerne med kontaktoplysninger. Og når jeg siger meget gerne, så betyder det, at der skal være kontaktoplysninger. I det hele taget skal der nemlig være kontaktoplysninger alle steder. Folk, de har travlt, og ting, de bliver væk, og falder man over et eller andet godt, så er det ærgerligt, at man ikke kan få fat i de folk, som har lavet det hurtigt. Hvis du ikke lige er med på, hvad en pressemeddelelse den skal indeholde, så er Google din ven. Er din musik på engelsk, så skal du lave både en dansk og en engelsk pressemeddelelse. Og det samme gælder også din biografi. Lav den på dansk og engelsk, hvis du laver musik på dansk og engelsk. En anden ting i forhold til at lave ting på engelsk kan være, at man ved ikke altid, hvem der sidder i den anden ende, og om de måske i det hele taget taler dansk, selvom man selv tror det. Så derfor er det godt at være velforberedt. Så skal man også have styr på sine SoMe-profiler. Der skal være kontaktinfo på dem alle sammen. Igen, hvis man falder over et eller andet musik et sted, og man er enten et pladeselskab eller måske en musikforlægger, så vil man gerne kunne komme i kontakt med de folk, som har lavet musikken. Og så er der også spørgsmål om, hvilke platforme man skal være på, og hvor tit man skal poste. Og den slags er der heldigvis mange folk, som ved meget mere om end mig. Men det, som jeg kan sige, er, at streaming foregår i et digitalt univers. Og derfor er man også nødt til at tage sine sociale medier seriøst. For det er via dem, man leder folk over til ens udgivelser. Man kan sige, at ens følgere ser faktisk relativt lidt af det content, man poster. Og jeg oplever mange kunstnere, som er bange for at poste for meget. Jeg har ikke rigtig mødt nogen endnu, som jeg synes gør det. Og jeg tror også nogle gange, at vi som danskere kan være sådan lidt tilbageholdende med at promovere os selv. Og det her, det er sådan lidt tricky, fordi her, der skal man prøve at separere sig selv lidt fra sin musik og sige, jamen, musikken den er der, nu skal jeg prøve at have det ud til så mange mennesker som overhovedet muligt.
Når man har de her forskellige ting klar, så skal man have fundet en digital distributør, eller en aggregator, som det også bliver kaldt. Og når man er i Danmark, så vil jeg anbefale, at man vælger en, som taler dansk. Man kan også vælge en udenlandsk, men der er en risiko for, at de for eksempel ikke leverer til tjenester som UC eller Telmore, og de er faktisk ret vigtige, for der er en del danskere, der bruger de tjenester. Desuden kan man også ofte risikere, at supporten den er lige 0, hvis der nu skulle gå et eller andet galt med ens udgivelse. Det kunne jo være, at man måske var kommet til at sætte en forkert dato ind, eller man var kommet til at lave en stavefejl på coveret eller i titlen til værket. Det er set før. Så er der også enormt meget fokus på at kunne komme på playlister, og det er sådan set forståeligt nok, for en playlisteplacering kan give dig rigtig mange streams på kort tid. Der er det vigtigt at sige, at en digital distributør kan ikke få dig på en officiel Spotify eller Apple Music playliste. Men nogle af os har mulighed for at pitche din musik ind til de forskellige redaktioner hos de forskellige tjenester, og det er så dem, der beslutter, om din udgivelse kommer på. Jeg kommer også senere til at dedikere et helt afsnit til streaming, men på et mere overordnet plan. Men det er også vigtigt at sige, at det er ikke streaming-platformenes opgave at få din musik spillet. Det er din opgave, fordi du er selvudgiver. Deres opgave er, at lytterne ikke forlader platformen, og det er også derfor, man ofte ikke finder noget rigtig overraskende på de playlister, de har. De er designet til at give dig mere af det samme, i håb om, at du bliver ved med at lytte på den her tjeneste. Og det er et kæmpe internetproblem, men det er en helt anden snak om, hvad det egentlig er for en verden, vi ønsker at befinde os i, og det bliver ikke lige her, jeg behandler den. Jeg poster også nogle links under den her podcast på vores Facebook-side, og der kommer lige nogle Spotify facts, fordi det man også skal tænke på, det er, at der kommer rigtig mange numre ud hver evig eneste dag. Jeg har set tal, der svinger helt fra til 120.000 tracks til 60.000, og det er nok de nyeste på omkring de 60.000, der er de mest korrekte. Og det har været lidt højere, men faldet det kan skyldes, at der er kommet nogle nye regler på Spotify, som handler om det, der hedder funktionel audio. Det er white noise, eller vandlyde, eller fuglekvidder og den slags. Der bliver man simpelthen betalt mindre for den slags, som bliver kategoriseret for funktionel audio. Og derfor er det ikke lige så lukrativt i dag at sidde og uploade regnskovslyde, som det var tidligere. Og det er sådan set rigtig fint. Så langt, så godt. Hvis man arbejder seriøst med sin musik, så skal den gerne være i backenden hos distributøren 5 uger før release-datoen. Hvis distributøren vil pitche din musik til tjenesterne, så spørger de formodentlig efter de ting, som jeg listede op her til at begynde med. Nogle distributører, de kan også tilbyde det, der hedder et pre-save link, så dine fans kan pre-save din udgivelse på tjenester, som tilbyder dette. Det er Spotify og Apple og Tidal og Deezer og Amazon. Min erfaring er, at du skal have en vis størrelse, før det har nogen reel betydning. Men det kan være en god måde at vise dine fans på, at du udsender ny musik, og det giver dem også en mulighed for at støtte op om dig på den måde. Jeg vil faktisk gemme den helt store indsats til efter udgivelsesdatoen er overstået, fordi det er faktisk først nu, at folk kan høre det stykke musik, du har lavet. Og igen, det er sikkert kun 10% af dine følgere, som ser din post, så jeg synes ikke, man skal være bange for at poste, at den her nye single, den er ude, og det skal man ikke være bange for at gøre flere gange. Og man kan sige enormt meget om det her med udgivelsesstrategi, men det ændrer sig hele tiden, og det kan være svært at sige, hvad der er smart at gøre. Derfor er mit forslag, at man prøver at uddanne sig selv og søge på nettet efter sin udgivelsesstrategi i 2024. Den vil sikkert være anderledes i 2025. Men som udgangspunkt kan man i hvert fald sige, at den her relativt nye måde at høre musik på har betydet, at singlen har fået en revival. Så hvis man har et album, der kommer ud, så vil jeg forsøge at varme mine fans op ved at udsende nogle singler med måske 5 ugers mellemrum, så de kan lige nå at fordøje os. Hvis man er så heldig, at der for eksempel er en radio, der har lyst til at spille ens musik, så vil jeg jo nok vente med at udgive en single, så man ikke går ind og konflikter med det, så man på den måde nærmest går ind og konkurrerer med sit eget nummer. Jeg poster som sagt links til de ting, jeg taler om her i podcasten,
Og for eksempel så kan man også claime sin artist-profil på mange af de forskellige streamingtjenester, og man kan opdatere sit profilbillede og sin biografi og tilføje sociale medieprofiler. Der er også en smart ting, man kan gøre på for eksempel Spotify, og det er, at man kan tilføje ens turdatoer. En måde at gøre det på er at tilføje Songkick, og her skal man så ind på en side, som hedder Songkick. De har en underside, der hedder Turbox. Der er link på Facebook-siden Songs Traveling. Man kan også sælge sin merch på Spotify, og det gør man via noget, som sjovt nok hedder Shopify. Der er også et link til det på Facebook-siden. Så kan man jo godt sidde og følge lidt med, når man udgiver og synes, at det går godt nok langsomt med at få de her streams. Og så er der jo desværre utrolig mange sider på nettet, der tilbyder, at man kan købe streams. Og det vil jeg på det kraftigste advare imod, at man gør. Det er det, som i vores sprog bliver kaldt for artificial streaming, altså falske streams fra en eller anden streamingfarm i Indien. Og det er noget, der ser rigtig, rigtig mærkeligt ud i ens statistik. For eksempel så har man 100 streams om dagen, og på en dag så har man lige pludselig 50.000 streams, og dagen efter så har man 100 streams igen. Og det sjove er, at de her streams, de kommer alle sammen fra en lille bitte by, der ligger 200 km fra Mumbai. Det kommer bare til at se rigtig, rigtig mærkeligt ud. Så lad være med det. Det er virkelig, virkelig dumt. Man kan risikere at blive banned, altså simpelthen blive sparket af som artist fra streamingtjenesterne. Og desuden kan man også nu risikere at få bøder for det. Hvis man gerne vil gøre noget, så er det eneste, jeg har haft positive erfaringer med, det som hedder SubmitHub. Det sender jeg også et link til. Det foregår på den måde, at man får x antal dollars køber tokens. Man køber for eksempel 100 tokens. Så finder man ud af, hvad genre ens nummer er. Og hvis det for eksempel er hard rock, så kan man gå ind og søge på playlister, som er dedikeret til hard rock. Så kan man pitche sit nummer til de her forskellige playlister, og det er vigtigt at sige, at det her det er private, det er det, der kaldes for third party playlists. Det er altså private mennesker, som har lavet de her playlister. Altså man skal ikke betale noget for at komme på de her playlister, men man betaler med de her tokens, og det kan for eksempel koste 3 tokens at pitche til en brasiliansk hard rock playliste. Og så kan man risikere, at man kommer på den her playliste. Man kan også se, hvor mange månedlige lyttere der er på den her playliste. Og det er fuldt ud lovligt, og det synes jeg egentlig kan være en meget smart måde at få gang i sine streams på, og komme ud til flere mennesker. Jeg håber, at der har været noget her, du kunne bruge til noget, og hvis du synes, det er fedt, så håber jeg, at du vil dele og abonnere. Det kan være, at du kender nogen, der også står for at skal udgive musik. Indtil vi høres ved, ha' det godt.